Velkommen til nyhederne her på Danmark CTV. I Bristrup Pjæsted har et nyt biodiversitetsprojekt set dagens lys. På Landsoldatpladsen gik starten til Royal Side Run for værestedsbrugere. Og så tyder noget på, at der skal bygges en ny skole i Fredericia. I hvert fald er det det, paragraf 17-udvalget anbefaler. Vejdirektoratet begyndte mandag den 13. maj at skifte asfalten på en del af den nye Lillebæltsbro. Arbejdet er første etape af total udskiftning af broens asfalt. I øjeblikket er det den højre bane i østgående retning mod Fyn. Udskiftning af asfalten skal også fungere som test af en ny metode, der skal bruges i den totale udskiftning af broens asfalt. I vejarbejdsperioden vil der være en maksbegrænsning på hastigheden på 80 km i timen. På havnekajen i Kanalbyen lå der forleden store bunker med sand. Det ligger jo sådan et sted mellem 3-2400 tons her i det hele. Men der er en plan for alt det sand. Det skal om på Østerstrand for at gøre den pæn og flot til på mandag, når kongen kommer på besøg, og alle Fredericias borgere kan få en god badestrand her i sommer. Jo. Det tager da også et par dage at flytte så meget sand. Ja, nu har vi jo brugt en halv dag indtil vi er, så i morgen hen på eftermiddagen, så regner vi med, at vi er færdige. Men der bliver også flyttet en del, hver gang lastbilens tiptrailer er fuld. Det kan være 30 tons. Så det passer lige, når den får 5 skovlefuld, så er han læs. Er I klar? På plejecenter Øster Elkær i Ertsø var der Royal Side Run. Så er det startet! Yay! Her i eftermiddag har det jo været med beboerne herude og pårørende. Og vi har så gået den lange tur i dag, og har så været fest og farver hele dagen, og så det har været rigtig hyggeligt. Hvordan kan det være, at du er kommet og være aktiv her omkring beboerne i eftermiddag? Fordi jeg synes, det er hyggeligt, og så er det jo altid hyggeligt at besøge mine svoger. Vi hygger rigtig meget, når jeg er på besøg. Og hvad bliver aftens højdepunkt så? Jamen det bliver jo, nu er der talentfestival, og det synes jo, altså alle de ældre, de synes jo, det er fantastisk, at der bliver gjort noget ekstra ud af maden, og bordene er pyntet, og det er jo altid hyggeligt. Og så være sammen, alle sammen, ikke? Giver også noget. Det har været hyggeligt at være sammen med de forskellige mennesker, der er her. I fik medaljer og et blåt stempel. Ja, satan, vi fik så mange medaljer, så og stempel over det hele. Og i baggrunden kan vi høre Robin, der spiller. Skal der være fest her? Ja, nu klokken 18, der er der Tartelet-festival, og så er det med en times dans bagefter, og så slutter det hele 20.30. Så er vi også godt brugt det? Så har vi godt brugt det, ja. Også der har været med hele dagen i hvert fald, ja. Campingpladsen på Trallenæs indbød igen i år til krammermarkedet. Vi stod sidste år, Camilla og mig, og tænkte på, at vi ikke lave nogle aktiviteter herude, for at få flere mennesker ud at kigge, og vores fastlægger hen også, for at få dem i gang med noget mere samvær. Og det synes vi var en god idé. Vi holdt sidste år, lørdag kapitelferien sidste år, der holdt vi det. Og der var, selvfølgelig kom bare nogen, men det var første gang, at vi skal lære os. Det er så enige om, vi prøver at holde det i år igen. Og sidste år havde vi 11 stande af fastlæggere. Så sagde vi, at i år skal vi gøre noget mere ud af det. Vi skal rundt i hele omvejen også, for at få dem til at komme. Vi er kommet op på 29 stande i år, og det synes vi er meget, meget flot. Jeg tænker på, at det var første år, vi holder det. Og der kommer jo rigtig mange her. Ja, det gør der. Jeg sagde med en, der havde udsolgt og alle sine ting næsten. Ja, det er dejligt. Jeg tror, vi er oppe på 250-300 besøgende, og det er ikke drømmen at komme så mange. For os, der er arrangeret, synes vi, det er alle tider, siger vi også. Og så bliver man lidt mere glad i låget også, at der kommer så mange mennesker jo. Også? Så det, vi er meget, meget tilfredse. Jeg synes, det er en alletiders dag. Og allerede holder vi sikker på, næste år holder vi samme weekend igen. Det gør vi altså. Der var hentet modstand udefra, da Eritsø Rugby havde deres 40-års jubilæumsstævne forleden. How come you are coming here to Denmark? We have invited for a 14th anniversary for the club Aresto. Yes. And we are with the old boys here from Groningen, the Netherlands. And how many years do you have played the game? Our team is around 15 years now, the old boys, but our club is already 60 years. Okay. How come you know the club here in Denmark? Our youth is playing a long time with them already. So they have a lot of experience to come here, and they also come to us.
So that's why they invited us to come here. It's a kind of friendship. A kind of friendship, yes, yes. We also have the old shirt from them in our clubhouse. So it's a very nice friendship with them. But you are fighting. Sorry? You are fighting in the games. Yeah, of course, but that's rugby. That's rugby, and after the game we have a beer and a laugh and friendship again. So that's what rugby is. The winners of the veteran tournament, it is Eritrea Old Boys, but according to a new rule, it is Groningen. We would like to see Groningen. Yeah. It was a show camp today. Yep. What are coming up tomorrow? Tomorrow we are, of course, we have a little bit party, I believe, tonight. And tomorrow we will see what happens, also against the old boys. So we will see how fit the people are, and then we will play again. And it's also fun. Rugby is fun, but also competitive and fair. And we will have a laugh also. That's very good. 350 værste spillere fra hele landet deltog 14. maj i et større Royal Side Run arrangement i Fredericia. Vi afholder Royal Side Run for 350 værste spillere fra hele landet. Der er 30 værsteder, der er repræsenteret her i dag. Det gør vi for at skabe det her forum for et fantastisk fællesskab for de her mennesker. De kommer ud og møder både nye og gamle venner. De kommer ud og nyder det gode vejr og får noget motion. Og får en rigtig god oplevelse, som de kan være stolte af. Som giver dem et boost af selvtillid i hverdagen. Det kan de gå hjem og fortælle, at de har gennemført en Royal Side Run. Måske de kommer hjem med en præmie også. Vi deler præmier ud til dem, der har gået de fleste kilometer. Og til det værested, der har lavet det flotteste banner. Jeg vil gerne byde alle sammen hjertelig velkommen til vores skønne kommune. Pas godt på hinanden derude, og god tur. 3, 2, 1, klip på det! God tur alle sammen. Husk at passe på hinanden, og passe på jer selv. Jenny og Claus kommer fra Fredericia, og de er glade for at være med. Jeg vil gerne have noget motion og være sammen med nogen. Det plejer at være nogle gode stævner, de laver. Eller, ja. Det er dejligt at møde folk, som man har set fra de andre væresteder rundt om i landet. Ja, det er noget helt vejen rundt. Ja. En gang. Så skal vi lige have en pølse, og så går vi i gang igen. Jeg synes, det betyder meget, det der fællesskab, vi har. Efterhånden har vi været til mange stævner med petang og dart og sådan noget. Ja. Og det er de samme, vi møder, så vi får sådan et fællesskab med dem. Jeg synes, det er hyggeligt at komme rundt og møde dem, man har set før. Så. Ja. Når vi ser de andre, kommer vi hen og får en krammer og hilser på dem, og hvordan er det gået siden sidst og sådan noget. Ja. Der bliver mere og mere kontakt, fordi vi udover Royal Side Run, som vi afholder nu, så afholder vi hen over året mange sportsevents, hvor folk mødes og spiller billard eller petang og dyster mod hinanden på kryds og tværs af væresteder fra hele landet. Og der opstår jo venskaber, så når vi også har spurgt vores kontakter her, hvad glæder I jer til? Så siger de, at vi glæder os til at komme og møde vores venner. Så det er fællesskabet. Og det var oplagt, at der skulle være Royal Side Run for værestedsbrugere i Fredericia. Nu kommer jo nogle af de kongelige til Fredericia i år, og vi tænkte, at det var oplagt. Også fordi, at Landsforeningen Værested ligger i Fredericia. Så det var oplagt for os at gribe den chance i år. Det her, det er meget grælt, vil jeg sige. Det her, det er ikke noget, vi ser så tit. Igen er der nogen, der mener, det er i orden at dumpe affald i Hannerup Skov tæt på Søndermarksvej. Jeg synes, det er rigtig, rigtig træls. Jeg synes, det er rigtig ærgerligt, både fordi vi har nogle rigtig fine genbrugspladser i Fredericia, hvor man jo nemt kan køre hen med sit affald. Og naturen herude i Hannerup Skov er ikke til, at vi skal smide affald. Og det her, vi kan se hernede bagved, som jeg også kan filme, det er jo ikke bare lidt, det er jo rigtig, rigtig meget. Jeg synes, det er trist. Jeg synes, det er rigtig, rigtig ærgerligt. Sådan er det. Det kan jo ikke være så svært at sortere ud på genbrugspladsen.
Nej, og det er jo også det, der undrer mig. Altså, jeg kommer jo ofte her i Hanerup Skov. Det er min løberute, min gårute, og kommer tit herude med familien. Og den her skov er jo en fantastisk skov, som skal glædes, er til glæde for rigtig mange. Og så forsøger man på en eller anden måde at ødelægge det ved at smide sit skrald, og det synes jeg er ærgerligt. Og jeg synes også, det er vigtigt, at vi i tale sætter og siger, at det her vil vi ikke acceptere. Og det er jo sådan set, alle borgere i Fredericia Kommune har et ansvar for at holde vores by pæn og ordentlig. Og det her, det er i hvert fald ikke godt for fællesskabet, det er ikke godt for vores kommune. Det er usolidarisk, jeg synes, det er forkert, og det skal også i tale sættes. Kunne det ende en eskalering? Når folk ser det her, så tænker man, nå ja, vi smider bare vores affald. Jeg synes, det er et godt eksempel på, at noget, vi skal i tale sætte, det er, at I laver et indslag omkring det, det er, at vi gør opmærksom på, at det vil vi ikke acceptere, det vil vi ikke finde os i. Vi har igen, som jeg sagde før, et fælles ansvar for at rydde op efter os selv. Og det her, det er jo så nogen fra kommunen, nu skal komme og rydde det her op, og det synes jeg heller ikke er rimeligt, at fordi der er en eller flere, der synes, det her det var lige den nemme løsning, så skal fællesskabet betale prisen for at sende nogle medarbejdere ud og rydde op efter dem, som har smidt det. Det synes jeg simpelthen ikke er rimeligt. Og jeg synes, det er fint, at man i tale sætter det ved det her indslag, og at vi generelt, som Fredericianer siger, det her det vil vi ikke finde os i, fordi vores by, den skal være pæn, og den skal være velholdt, og det har vi alle sammen et ansvar for. Kommunen gør jo, hvad de kan, også i forhold til vores genbrugspladser og skaber nogle rigtig fine rammer. Det ændrer altså ikke på det her fælles ansvar. Vi har et eget ansvar for at rydde op. Og det synes jeg her, der er det et ret tydeligt eksempel på, at der er nogen, der ikke har respekteret de her fælles spilleregler. Og det synes jeg, vi skal gøre opmærksom på og stille dem til ansvar for, dem som har gjort det. Så jeg håber da, at når dem, som skal rydde op her, desværre måtte finde noget, som kan lede til dem, som har gjort det. For jeg synes, de skal stilles til ansvar for det, de har gjort. Kom nu ud og rydde op, fjern det. Og lad være med det her, fordi det her det er vores fælles natur, det er vores fælles skov. Det her det er vores by, og den skal fremstå ren og ordentlig. Og det har vi altså alle sammen et ansvar for. Kommunen skal nok gøre sit, og vi som borgere i Fredericia skal også gøre vores. I Bredstorp Pjæsted har man i samarbejde med Fredericia Kommune startet et biodiversitetsprojekt. Vi kalder det Bredstorp Pjæsted naturligvis. Og det går i al sin enkelhed ud på, at vi gerne vil knytte naturen og landsbyen tættere sammen. Vi har en helt unik natur herude i Ådalen. Vi er jo en del af Elbodalen. Og mange af de plantearter og dyrearter, som er herude, de findes ikke lige andre steder. Og vi vil gerne give dem gode betingelser for at kunne komme fra det ene vådområde til det næste vådområde herude i vores område. Det vil vi gerne gøre gennem for eksempel at skabe nogle grønne korridorer op i vores villahaver og på trimmede arealer, som ellers ikke bruges til andet. Vi opfordrer rigtig meget beboere herude, foreninger, institutioner, skolen, lodsejere og virksomheder til at komme og være med og være en aktiv del af vores projekt. Også gerne komme med initiativer til nogle aktiviteter, som de enten selv kan afholde, eller som vi gerne vil hjælpe dem med at få stablet på benene. 1. juni, det er en lørdag, der kommer Morten D.D. og besøger vores sommerfest, og det er jo der, vi har valgt at placere det for sommerfesten, fordi det er jo en kendt begivenhed herude i lokalområdet i forvejen, og trækker mange mennesker af huse. Så det vil være oplagt at få ham ind der og begynde at fortælle. Morgens foredrag handler om vilde haver, og det er jo præcis det, vi gerne vil have, at folk herude kommer med på at, hvad skal man sige, få de vilde arter ind i haverne. Efter foredraget vil han sætte gang i en insektjagt for børnene, så tag endelig børnene med. Vi håber, at mange børnefamilier vil komme og bakke op om det. Der er mange børn på festpladsen alligevel der lørdag eftermiddag, så det er jo også oplagt. De får hver sær stukket et insektglas i hånden, og så er det ellers bare ud på jagt efter sommerfugle, biller og hvad de ellers kan finde. Planen er, at projektet skal køre i 2 år, og det har vi valgt at sige, fordi at naturen er jo ikke en 1-årig cyklus. Man planter frø 1 år, og så kommer de næste år. Så vi vil gerne nå at se frugterne af noget af det, vi har sat i gang. Netop der, fordi mange sommerblomster bliver jo plantet nu her i maj, juni, juli. Men de kommer jo ikke i år. Så vi når ikke at se resultatet af det arbejde, vi sætter i gang nu her. Derfor har vi valgt, at projektet skal løbe 2 år, så vi næste år
kan tage ud og besøge nogle af de steder, hvor der er sat ting i gang, og se, hvordan det så står til, ligesom få en status på det, og også ligesom konkludere på, jamen, hvad har så virket, hvad har ikke virket, hvad skal man måske prøve sted for. Og vi er her ved Donssøerne, og vi kan ikke se det lige her, men vi kan høre børnene i baggrunden, og det er jo et yndet sted at komme, så børnene kan vel egentlig også godt lide naturen. Det kan de. Børnene kan rigtig godt lide naturen, og specielt som her ved Donssøerne, det er jo oplagt. Jeg ved også, at skolen og børnehaverne bruger det rigtig meget. Nu er de nede og fange haletusser i dag, og jeg ved, at de også har været på paddejagt andre dage. Skolen har også været med til at bygge et insekthotel hernede, hvor de enkelte klasser så ligesom har et lille felt hver i hotellet, som de bygger op. Og Donssøerne er jo faktisk et eksempel på et naturområde, som vi har her, som fungerer rigtig godt i det, der også ligger dødt ved og alt muligt andet, som skal være med til at få oprettet en god biodiversitet og nogle sunde økosystemer. Kirsten, I har haft møde i paragraf 17 styk 4 udvalget. Det omhandler jo skoler, og der jo har været et punkt, der har domineret den dagsorden. Fortæl mig lige om, hvad gik det omkring? Jamen, paragraf 17 styk 4-udvalget har arbejdet i forhold til for at sikre fremtidens skole i Fredericia, og det har handlet om, hvorvidt der skulle bygges en ny skole, eller der skulle renoveres. Og udvalget har nu afsluttet sit arbejde, og vi er nået frem til en anbefaling til økonomi- og erhvervsudvalget, som handler om, at der bygges en ny skole. Den skal ligge faktisk her, hvor vi står på Indre Ringvej. Det er jo i hvert fald den plan, vi har fået lagt frem. Og det er jo det, der er i den her anbefaling, det er, at der bliver bygget nyt, sådan at det er Havepladsvej og det er Indre Ringvej, som slås sammen, så at sige. Og så der også bliver plads til Frederiksodde-skolen, afdeling B, på den nye skole. Det er jo de fysiske rammer, vi har kigget på, og vi har ikke kigget på andre ting i det her udvalg. Men vi har jo selvfølgelig fået rigtig mange gode input fra de eksterne aktører, blandt andet fra skolebestyrelser, fra lærerkredsen og fra skolelederforeningen, som også har været en del af det. Så har vi været ude og besigtige rammerne, og der har vi jo fået rigtig mange input, som har kvalificeret den anbefaling, som udvalget nu er nået frem til. Og det er jo klart, at det har jo heller ikke helt kunne undgå at handle om indholdet, altså kvaliteten i læringen og i undervisningen. Så derfor er det jo selvfølgelig også noget, som vi er opmærksom på, men det er ikke noget, det her udvalg har forholdt sig til. Men det er noget af det, der sådan samlet set jo har dannet grundlag for den anbefaling, som vi nu er nået frem til. Altså, vi har jo selvfølgelig fået lavet nogle beregninger på det, og det er jo klart, at økonomi er en rigtig væsentlig del af det her, og vi ligger jo lidt over de 200 millioner for det her. Og det er jo noget, der så kan holdes inden for den ramme, der er sat af til renovering. Samtidig så er det vigtigt også, at vi jo har forholdt os til, jamen, hvad betyder det så for de skoler, som skal til at renovere. Så det har vi også forholdt os til, og det er også beskrevet i sagsmaterialet, hvad det betyder eller eventuelt kommer til at betyde for dem. Uanset om man bygger nyt eller man renoverer, så vil det være forbundet med nogle gener i den periode, hvor det her arbejde det står på. Men det er noget af det, som vi også har spurgt ind til, hvordan man så vil håndtere det. Og der bliver jo lagt nogle planer for, hvordan man så håndterer det. Men det har klart været noget af det, som vi også har fokus på. Og også noget, der er blevet givet input til, hvordan man så kan håndtere det på en måde, så det er til mindst mulig gene for både elever og for personale. Jeg er simpelthen så glad for, at vi er nået i mål med det her, og at jeg er lykkedes med, at vi har fået truffet en beslutning. For det har været helt afgørende, at det her udvalg er kommet i mål med at få truffet så vigtig en beslutning, som der jo har været undervejs længe, kan man sige. Så det er jeg selvfølgelig rigtig glad for på vegne af Fredericia og på vegne af skoleområdet i Fredericia og de elever og medarbejdere, det berører. Så nu kan vi arbejde videre herfra, og det her udvalg kan afslutte den her del af opgaven og give det videre til børneskoleudvalget, som så skal arbejde videre sådan helt ned i detaljer med det konkrete arbejde.
Fredericia Kommune og politikere mødte borgere og foreninger. Nu skal der nemlig laves en inddragende politik for kultur, idræt og oplevelser i fæstningsbyen. Fredericia Kommune har besluttet, at der skal laves en ny politik for kultur, idræt og oplevelser, og i den forbindelse har udvalgene bosætning og turismeudvalget og kultur- og idrætsudvalget kigget på, hvem der er målgruppen for den her nye politik. Og det er jamen alle borgere i Fredericia Kommune. Vi snakker om, at vi vil gerne ud og snakke med borgerne fra de helt små til de næsten ikke kan mere. Og det er fordi, at politikken den har påvirker alle i byen. Både de gamle og de unge. Så derfor er det en politik, hvor vi skal ud og snakke med så mange som muligt, og derfor har vi i dag indkaldt til borgermøde for at få dem med. Hvad er det, I håber på at få ud af at have borgerne inkluderet i det her? Vi vil rigtig gerne have nogle retninger, nogle idéer om, hvad der er vigtigt for de mennesker, som bor i byen. Hvad er det, som rører sig? Hvad er det, de bruger af faciliteterne i byen? Hvad er det for nogle ting, der gør, at de er stolte af at være fredericianer? Og hvad er det for nogle oplevelser, de er glade for at bruge? Men en politik er jo noget, der skal jo føres ud i livet. Hvad er tanken med det her? Nu får I samlet en masse ting sammen i aften forhåbentlig. Og hvad skal det bruges til? Jamen, politikken den skal bruges til et grundlag for at kunne gå ud og lave strategier og handleplaner bagefter. Vi har et politikuniversitet for Fredericia Kommune, hvor der også lige er udkommet den første nye politik i børn, unge og uddannelse. Og det danner grundlaget for, hvordan vi arbejder videre. Så politikken i sig selv er en overlægger for, hvor vi sætter en mål. Vi sætter målsætninger, vi sætter nogle ydre rammer for, hvordan vi skal arbejde videre med det her fremadrettet. Og så er det derefter, vi går ud og bliver meget mere specifikke i, hvordan vi skal ramme tingene præcist. Og lad os nu forestille os, at vi er godt på vej med den her politik her. Hvad er det, altså omsat til herre fru Jensens bog, hvad skal vi med den her politik? Hvad er det, den skal kunne rykke ved? Hvad er formålet med den overhovedet? Jamen den her politik, som tak, sådan er under udarbejdelse. Og en del af det er også, at politikere hele tiden er med inde og med til at finde ud af, hvad er det, den skal kunne. Men blandt andet skal den jo sørge for, at vi har en sundere befolkning. Altså vi skal have motiveret flere færdige til at dykke idræt. Vi skal motivere folk til at komme ud og nyde vores natur, som vi jo ved er godt for psyken. Vi skal have folk ud og dele nogle oplevelser sammen. Og det er jo det, som politikken skal kunne bagefter. At vi skal satse på de rigtige ting fremadrettet, så vi også er sikre på, at vi gør det, som borgerne har lyst til. Prøv lige at fortælle mig lidt omkring antallet af mennesker, der mødt frem i dag, og hvad det betyder for dig, at der rent faktisk stort set ikke er en ledig stol i det, I har sat op? Det er jo super dejligt at vide, at der er så stor interesse i at være med, og det er også det, vi har mødt, når vi har været ude og snakke med folk i vores små pop-upper rundt omkring. Når vi kommer hen og præsenterer os, så siger vi fra kommunen, at vi gerne vil snakke om kultur, idræt og oplevelser, så kommer folk meget hurtigt hen til os og vil rigtig gerne være med, og det er noget, de kan forholde sig til. Og det er også det, vi kan se i dag på vores borgerworkshop, det er, at folk de kommer, og de snakker livligt og er interesserede, og det er noget, alle kan forholde sig til, for det påvirker os alle sammen helt ned i dagligdagen. Når nu man inddrager borgerne i politikken, har I sådan en forhåbning om, at det her det bundfælder sig bedre, end at I bare laver den politik politisk og kommunalt? Eller hvorfor inddrager vi hovedborgerne? Kunne vi ikke være ligeglade? Jamen, af to årsager. Selvfølgelig er det for en forankring. Vi skal have borgerne med, og det her det er en politik for borgerne, og som de skal være med til at skabe. Vi skal bare være pennefører i at få det ført ned på papiret. Politikken skal ud og leve bagefter, og det bliver den bedst, hvis den har skabt med foreningerne og med borgerne, og de kan genkende ting i den bagefter. Det værste, vi kunne gøre, var at lave en ny politik, der skulle ligge i en skuffe et eller andet sted. Så er det spild af tid, og det er spild af ressourcer i kommunen. Vi vil gerne have folk med, og heldigvis så vil de gerne være med os i det. Nu er klokken ved at være derhenne af, hvor I skal samle folkene. Hvad hører du rundt ved bordene? Jamen, jeg hører rigtig meget om, at folk de nyder byen, de er glade for byen. Det er oplevelser, både i det store og i det små, som folk sigter efter. Det er den gode gåtur ned ad gågaden med barn, der leger rundt i byen. Men det er også vores koncerter og vores store idræts-events. Nu er der Royal Run lige om lidt, og folk er jo begejstrede. Og det er med til at skabe en folkeånd og en glæde i byen, som gør, at vi har noget at identificere os ud fra. Og det er jo det, som vi samler sammen, og det har ramt os af flere omgange i aften, at folk jo er så glade for de her små ting, der er. Legepladserne er blevet nævnt flere gange ved bedsteforældrene, og
at der er et sted at tage hen. At Masby Legepark er jo også et fantastisk sted, og at man har de her muligheder, som er gratis, og som man kan nyde i de store og i de små. Nu er der kommet ting frem, som I i forvejen måske havde drøftet lidt, og så er der kommet ting frem, I måske ikke lige havde tænkt på. Hvordan tager I det her med videre herfra? Hvad kommer der til at ske nu? Jamen, nu går vi hjem og samler videre ind. Vi har stadigvæk nogle indsamlingsprocesser i form af vores pop-up rundt omkring, så hold lige øje derude, hvis vi kommer forbi. Og så sidder vi 7 mennesker og skal skrive intensivt på det her og samle vores input ind og se, finde de store linjer, men også de her guldkorn, de her citater, hvor man bliver ramt helt nede i hjertekuglen. Og det glæder vi os alle sammen til, at vi skulle arbejde videre med at få omsat det her til noget på et politikniveau. Meget af det, vi får ind lige nu, er jo folks oplevelser og det, de godt kan lide. Så det skal lige oversættes en gang, men det skal oversættes, så man også kan mærke det bagefter. Hvad siger de mavefornemmelser der? Min mavefornemmelse siger mig, at vi får en rigtig god levende politik, som forhåbentlig er med til at sætte retning for Fredericia Kommunes udvikling af oplevelser, kulturen og idræt fremadrettet. Eritsøt Kirke fejrede 125 års fødselsdag, hvilket blev fejret over 2 dage. Hvad er det for en dag her i Eritsø Sogn? Ja, det er jo Eritsø Kirkes 125 års jubilæum, vi fejrer. Og det er jo en festdag, og vi har haft gudstjeneste med biskoppen over i kirken. Og nu har vi så jubilæumsreceptionen herovre i Sognehuset med festtaler og det hele. Så det har været en dejlig dag. Velkommen til receptionen herovre i anledning af Fredericia Kirkes, eller Eritsø Kirkes 125 års jubilæum. Det går godt. Ja, det var lige så stort, så I måtte dele over både i onsdags og her i dag. Ja, der var jo spiseklubben havde først i onsdags, og der var jo så 75 mennesker, der var med til hverdagsgudstjeneste over i kirken, og så gik de herover og fik mad, hvor vores sognepræst Nikolaj Frøkær Jensen, han laver fremragende mad, 2 retter mad, og så fejrede man jo jubilæet der. Så det var rigtig en dejlig dag, og det var jo Børge, vores forhåndværende præst, der holdt gudstjenesten derovre i kirken, så det var også festligt. Og der bliver sunget nogle sange fra højskolesangbogen, så der er en god stemning. Du bruger ordet fest rigtig mange gange, og det er da også min oplevelse, at have været det i dag. Ja. Men er det festligt at gå i folkekirke? Det er det jo nogle gange. Jeg sidder jo i menighedsrådet, og der har vi jo svære opgaver, som ikke er festlige, men når vi så kan fejre sådan noget her, så bliver man sådan helt høj i dag, når folk kommer og siger, ej, det var en dejlig dag, og det var der. Og man kan få lov at vise alle de gode ting, vi også gør i kirken. Fordi i hverdagen, når vi sidder, så er det jo også nogle beslutninger, som ikke er så spændende. Altså, men det hører jo med til, når der er mange mennesker sammen, når man skal have det til at virke. Så det er dejligt. Folkekirken her i Eritsø er vel også en stor del af lokalsamfundet med de mange aktiviteter, der er omkring kirken. Det er det. Vi prøver jo også at række ud der, hvor vi kan og være med. Jeg synes jo, vores, for eksempel vores Sankt Hans, vi har nu her, at hvor vi laver helt stik pattegris, og så har vi taler og bål og sådan noget, at der inviterer vi jo fra sovn, og vi har også været ude og spørge klubberne og sådan noget om at deltage. For der er jo ikke andre, der gør noget herude med Sankt Hans, og der har det faktisk været at der er kommet nogle andre mennesker, og vi har også nogle arrangementer med noget højskolesang over i kirken, og vi har nogle foredrag med eksistens og sådan noget, hvor der kommer nogle andre end dem, vi plejer at se i kirken. Og det, vi vil gerne række ud til flere, fordi vi er jo kirke for hele sognet, også for dem, der ikke kommer her til hver søndag. Lige en sidste ting. Du nævnte, at budcykel stod på jeres ønskeseddel. Hvad skal I bruge en budcykel til? Ja, det er jo, fordi vi gerne vil kunne cykle ud i sognet og vise, at her er kirken også, og det er, at vi også. Vi er der som kirke, og vi kan godt deltage, når noget af de andre ting sker i byen. Så kan vi også vise, at kirken er med der.